Hvis du har sat dine priser for en behandling efter hvad andre i dit nærområde tager for deres behandlinger, så er din klinik for billig. Mit navn er Alexander Messin, og gennem de sidste 6 år har vi arbejdet med over 800 behandlere og hjulpet dem med både at blive fuldt booket og samtidig at løfte deres timepriser. Og sandheden den er, at der er flere behandlere end nogensinde før. Og hvis man prøver udelukkende at konkurrere på at være den billigste eller den, der lige ligger i midten, så går man først og fremmest glip af rigtig mange kunder, og samtidig så går man også glip af rigtig meget livskvalitet. Og det sker oftest, fordi behandlere tror på 2 ting. De tror først og fremmest på, at hvis man lægger sig rent prismæssigt op af alle andre, så får man nogenlunde lidt flere kunder eller lidt færre kunder end dem, fordi de må vide, hvad den rigtige pris er. Og så er der den anden ting, som mange behandlere tror på, det er, at hvis de er søde, og sød betyder, at man giver store rabatter, så skal de nok få flere kunder. Desværre er ingen af de 2 ting korrekte. Så i slutningen af den her video, der vil jeg gerne give dig en skabelon, som du kan bruge allerede i dag til at løfte dine priser for dine eksisterende kunder, uden at de smutter, men samtidig også være attraktiv over for dine fremtidige kunder. Og Simon er et rigtig godt eksempel på det her. Simon er fysioterapeut og har været det de sidste rigtig mange år. Han driver en privat klinik nu, hvor folk betaler op af egen lomme for at komme til ham, selvom de har muligheden for at gå til andre klinikker og få det i virkeligheden gratis. Simon havde en udfordring, og udfordringen var, at han har en mand, der har sklerose. Og det betyder, at den mængde tid, de har sammen nu til at nyde livet, er begrænset. Og han vil gerne have tid til at kunne tage på ferie, han vil gerne have råd til at kunne tage på ferie og opleve verden sammen med hans elskede mand. Udfordringen den var, at klinikken og den måde, den fungerede på, tjente simpelthen ikke nok penge til, at det kunne lade sig gøre. Og når den tjente nok penge, så var det på bekostning af al hans tid. Så det er sådan et uløseligt dilemma. Og hvad havde Simon prøvet at gøre for at løse det her dilemma? Han har prøvet at lave et online-kursus og tjene nogle penge den vej igennem. Han har prøvet at lave kurser uden for hans klinik, både i Danmark og i udlandet, og være på uddannelse for at se, det kunne han tjene nogle flere penge på. Problemet var bare, at hver gang han gjorde det, så var han væk fra klinikken, han var væk fra hans mand, og tingene hang ikke sammen. Nu sidder vi så her i dag, og Simon har været kunde hos os de sidste 3 år. Og det, der er sket, det er, at han har gået fra at omsætte et sted mellem 700 og 800.000 om året, til at komme op og omsætte for cirka 1 million om året, til nu ligger han og omsætter typisk et sted mellem 1,2 og 1,5 millioner om året, og han arbejder færre timer end nogensinde før, og er kun i hans klinik. Det betyder, at han både har tidsmæssig frihed, og han har økonomisk frihed til rent faktisk at få tingene til at hænge sammen. Og det, der er det vilde, det er, at vi har kun gjort 2 ting. Vi har først og fremmest, så har vi stoppet med at sætte Simon i samme bås, som alle andre behandlere i, som er, vi sælger en behandling for det her, og du kan få en behandling mere for det her, eller 5 behandlinger med en rabat. Og tro mig, som fysioterapeut af alle slags behandlere, der findes, at det er den, der er lettest at sammenligne med, det kan jeg få gratis et andet sted. Så det stopper vi med at gøre. Sige, Simon, du er en kategori for dig selv. Du er ikke ligesom alle de andre. Så er der den anden ting, det er, vi lavede et skræddersyet rygforløb, fordi han har en rygklinik. Så vi lavede et skræddersyet rygforløb. Vi lavede en pakke, et behandlingsforløb til de mennesker, der kom ind ad døren. Prissatte det til en ordentlig pris, som gjorde, at han nu rent faktisk har økonomisk og tidsmæssig frihed til at være der for hans mand, til at være der for ham selv og til at nyde livet. Og jeg vil gerne lære dig i dag, hvordan du kan gøre nøjagtigt det samme og spotte præcis de steder, hvor det er, du er for billig, eller hvordan du køber ind i en overbevisning, som på ingen måde hverken hjælper dig, din klinik eller dine fremtidige kunder. Det er det, vi skal gøre sammen. Og så kan det være, at du tænker, jamen det er jo super fint, at Simon kunne lave behandlingsforløb, men jeg har den her klinik, det her område, det her sted, der kan jeg ikke. Og jeg vil bare sige til dig, det er den værste overbevisning at købe ind i. Fordi vi har behandlere, som er for enden af grusvejen, bogstaveligt talt på en mark i deres hus, som laver 80-100.000 hver evig eneste måned, fuldstændig solo, også i Jylland, som kan finde ud af at gøre de her ting. Problemet er, at når man tror så meget på, at det kan ikke lade sig gøre, fordi jeg er det her sted, eller fordi jeg laver den her behandling, så kan det ikke lade sig gøre. Og derfor vil jeg gerne minde dig om en ting, som er skræmmende. Der findes behandlere nu til dags, som læser til at være kropsterapeut i mindre end 3 år, i 2 år og i 1 år. Nogle gange bare i 1 år og har meget få timer, som kommer ud af skolen og som får at vide, at hvis du ikke tager et sted mellem 800 til 1000 kroner for en behandling, når du er færdiguddannet, så forpester du skolens navn. Så gør du, at alle de kropsterapeuter, der kommer ud fra os, ser ud som, at de er mindre værd. Og samtidig er der nogen, som er færdiguddannet behandlere gennem 20-25 år, som er blevet skolet i, at de ikke kan tage mere end 400-500 kroner i timen for en behandling. Og det er bare for at understrege pointen om, at hvad du tror på, kommer af, hvad du er blevet fortalt, ikke af, hvordan virkeligheden er. Det er det, jeg gerne vil udfordre dig i dag, så du rent faktisk kan både opnå den økonomiske frihed og tidsmæssige frihed, du godt kunne tænke dig i din klinik. Så det første tegn på, at du simpelthen bare er for billig, det er, at du har travlt i klinikken, men tjener stort set ikke nogen penge. Og når jeg siger stort set ikke nogen penge, så mener jeg, at når måneden er omme, og du trækker en løn ud til dig selv, så har du ikke tænkt over, at der både skal være pension, feriepenge og en opsparing i klinikken, og det er der på ingen måde råd til. Hvis det er, at du løber rundt i din klinik og føler, at du arbejder mere eller mindre et fuldtidsarbejde, måske endda mere, men kontoen ikke understreger det arbejde, så er det det letteste tegn på, at du er for billig. Og den første tanke, der
god at tænke i den her sammenhæng, det er, hvad er det egentlig, jeg sælger til folk? Og mange kan godt blive fanget i den her tanke om, at behandling i gåseøjne bare er behandling. Men det vil være det samme som at sige, at en flaske vand bare er en flaske vand, og alligevel kan man gå ned og købe en flaske vand for en flad femmer, og man kan købe en flaske vand for 35 kroner. Behandling er aldrig bare behandling, og det, der gør en behandling unik, er ikke bare i gåseøjne behandleren, hvilken uddannelse de har, eller hvor mange års erfaring de har. Det er også, hvordan det er, at de vælger at præsentere den behandling, de laver over for vedkommende. Det er indpakningen, den kommer i. Og jo hurtigere man kan anerkende, at det er et produkt, man leverer, og hvordan produktet pakkes ind og præsenteres for en person, siger alt om, hvor meget de har lyst til at betale for det, desto lettere bliver det at blive vurderet på, hvad det er for ud af at komme i klinikken, i stedet for hvor mange minutter er i klinikken. Og det er den første og vigtige ting, du skal gøre for at ændre, hvordan du bliver betalt i din klinik. Det er, at folk kommer ikke hos dig, fordi de gerne vil have x antal minutters behandling. De kommer, fordi de gerne vil have løst et problem. Og jo mere det handler om at løse et problem, desto bedre. Tegn nummer 2, det er, at du giver en rabat, når folk køber flere behandlinger. Og det, der er det vanvittige her, det er, at jeg har spurgt mere end 2.000 behandlere, hvad deres timeløn er. Og forskellen på, hvad de fortæller mig, timelønnen er, og hvad den rent faktisk er bogstaveligt talt fuldstændig vanvittigt. Og det er det, fordi de fleste folk tror, at det, de tager i timen, det, der står på deres hjemmeside, er det, de får. Men det, de tager og det, de får, er typisk 2 meget forskellige ting. Og det betyder, at man ofte får et sted mellem 10, 20, 30% mindre, end man rent faktisk tror i timen for det arbejde, man laver. Og det betyder samtidig også, at man har en hel arbejdsdag hver evig eneste uge, eller halvanden arbejdsdag, hvor man i virkeligheden bare arbejder uden rigtig at tjene nogle penge. Og det betyder også, at hvis du giver en rabat til folk, når de køber et klippekort hos dig, eller flere behandlinger hos dig, så snyder du dig selv, og du narrer også dine kunder. Og du narrer dem på den måde, du giver dem en idé om, at jo mere de kommer hos dig, desto mindre er det værd, og desto færre penge skal du have for dit arbejde. I virkeligheden burde det være stik modsat. For når folk kommer flere gange til en behandling, og de er committed til et behandlingsforløb, så får de typisk et bedre resultat, ikke et værre resultat. Og det, der sker, det er, at når man begynder at give rabat, så fortæller man først og fremmest, jeg er til at forhandle med, og jo mere du køber, desto billigere er det. Det vil sige, jeg er en metervare, og du kan sammenligne mig med alle andre behandlere, udelukkende på den parameter, der hedder, hvad er min pris? Og samtidig så gør man også det, at man skaber mindre commitment i folk. På den måde, at det bliver lettere for dem at aflyse og ikke dukke op til tiden og ikke gøre de ting mellem behandlingerne, som man har anbefalet dem at gøre. Og så kan det være, du tænker, det lyder langt ude, men lad mig give dig et eksempel. Hvis jeg aftalte med dig, at i morgen, der mødes vi på Buddinge Station klokken 5 om morgenen, og hvis ikke, så skylder du mig 50.000 kroner. Så vil du stå på Buddinge Station i morgen klokken 4:30, en halv time inden, fordi der er ingen omstændigheder, hvor du vil give mig 50.000 for ikke at dukke op. Hvis jeg sagde, at det beløb var en 50'er, og du vågnede og ikke rigtig var oplagt og var lidt træt og ikke havde lyst til at stå op, så vil du bare sige, fint, jeg sender Alex den der 50'er. Og det sjove er, det er nøjagtigt det samme, der sker i din klinik. Hvis folk får at vide, hey, hvis du køber de her 5 behandlinger, så får du den ene gratis, så tænker folk, det er nok relativt billigt, jeg har gjort mig en god handel her, hvis jeg ikke lige kommer fint nok, jeg har også fået en behandling gratis. Den tanke vil vi ikke have, folk har, fordi det gør, at de tager deres helbred useriøst, og de tager dig useriøst. Så begynd at tænke i, hvordan er det, jeg kan præsentere det, jeg laver, som er en løsning på en udfordring, eller i hvert fald noget af løsningen på en udfordring, i stedet for, jo mere du køber, desto mere sparer du. Fordi på den måde sætter du dig selv i en bås med alle andre behandlere, som gør det samme, og det betyder, at folk de kommer til at smutte fra dig og til den næste, til den tredje behandler, uden at overveje, hvorfor var det, jeg gik fra det ene sted til det andet. Nå jo, det var fordi, det var billigere. Det har man ikke lyst til at være. Og være den billigste behandler kommer aldrig nogensinde til at være den bedste behandler. Så er der det tredje tegn, og det tredje tegn er, at du fokuserer på at sælge den næste behandling, ikke behandlingsforløbet. Og forskellen her på behandlere, der gør det ene og det andet, er astronomisk. De sidste 6 år, vi har arbejdet med over 800 behandlere landet rundt, der har vi set et meget klart og tydeligt mønster. Det er, at uanset hvor mange penge man smider efter ens markedsføring, hvis man ikke er dygtig til at få folk ind i ens behandlingsforløb, så driver man ikke en velfungerende klinik. Og for bare en måned siden, der snakkede vi med en klinikejer, som har fået 43 nye bookinger på 1 måned, og alligevel var pisse utilfreds over, at der var masser af huller i kalenderen. Og da vi så kiggede på det, så viste det sig, at kun en fjerdedel af de mennesker, der kom ind ad døren, sagde rent faktisk ja til at komme ind til 6 behandlinger yderligere, som var det minimalt krævet for at skabe et godt resultat. Hvorfor? Fordi de fokuserede på, hvad kan behandlingen gøre, ikke hvad behandlingsforløbet man kan få ud af det. Og det måden, det manifesterer sig på i første besøg, det er, at man bruger rigtig meget tid på anamnese og undersøgelse, endnu mere tid på behandling, og så bruger man cirka så lidt tid her på rent faktisk at forklare
at sælge det, man laver. Og det er en kæmpe stor fejl, fordi commitment er det, man gerne vil have ved første besøg. Vi vil ikke have, at alle symptomerne bliver forløst ved første besøg, for så skaber man en falsk virkelighed i folks hoveder, som er, nå, men jeg har det jo allerede bedre, det må næsten allerede være over. Fordi man gør, at de fokuserer på deres symptomer og ikke på deres årsager. Første besøg handler om at hjælpe dem med at forstå, hvad er årsagen bag symptomerne, og hvad vil det kræve at få forløst årsagen, så symptomerne forsvinder. Hvis man gør det modsatte, så har man folk, der kommer meget få gange, som er meget lidt committed til behandlingen, og som smutter videre til den næste behandler igen. Og der vil man gerne lære at adskille sig. Så den bedste måde at gøre et første besøg på, det er at få det til at handle om årsagerne bag udfordringerne. Det vil sige, at vi bruger mere tid på at undersøge og forklare, hvad udfordringerne er. Vi bruger mere tid på at forklare, hvad er det for nogle ting, der skal til, for at man får det bedre. Sådan så vi hele tiden skaber et billede af, at der er en tidshorisont i det her. Det er ikke i dag, vi får løst det hele. Fordi så kan man, uden at sige, det her det er ikke et quick fix, kommunikere effektivt til de mennesker, der er der, at den måde, det her fungerer på, der er det, at vi skal have afbalanceret de her ting, vi skal have afspændt de her muskler, og vi skal sørge for, at du begynder at bevæge dig ordentligt igen. Og så kan folk godt begynde at se i deres hoved. Det er selvfølgelig noget, der kommer til at tage noget tid. Og når vi begynder at kommunikere på den måde, så har vi også folk, der committer sig på den måde. Og det vil gøre en kæmpe forskel i, hvad du kan tillade dig at tage for det, du laver. Fordi så begynder folk i meget højere grad at fokusere på, hvad det er at få ud af at komme til behandling, og hvad er det, der skal ske i min krop, i stedet for, hvor mange minutter er det, jeg kommer. Og okay, så ses vi lige næste gang, så ser vi lige, hvad der sker der. Det bliver skruen uden ende på den her måde. Og hvad sker der med folk, når de føler, at vi har bare lige booket til næste gang, vi har bare lige booket til næste gang? Det er, de evaluerer, hvor dygtig du er fra gang til gang. Også selvom de har gået med en udfordring i 5, 10, 15, måske 20 år. Fordi de tænker, om du solgte jo bare lige til næste gang, så må det betyde, at den måde, jeg skal evaluere på, hvor godt det går, det er, til næste gang skal jeg se, hvordan jeg har det. Og hvad sker der? De kommer ind ad døren, man spørger, hvordan har du det? Så siger de, ja, det er sgu ikke særlig godt længere. Og så tænker de ind i deres hoved, der er ikke sket så meget. Jeg er lige blevet bedt om at evaluere. På den måde er det, man skaber en masse nye kunder i en klinik, uden den rigtige commitment. Og det er meget, meget vigtigt at lave om på. Og det vil jeg gerne vise dig, hvordan du gør. Så for at gøre det her lettere for dig, har jeg gjort 2 ting. Jeg har lagt en skabelon lige nedenunder videoen. Når du klikker på linket, så er der en video, og der er en skabelon. Og herinde, der kan du rent faktisk lære mere end de koncepter, vi har gjort i dag, men rent faktisk også øge dine priser, uden at miste dine eksisterende kunder. Så lad os lige prøve at recap her. Først og fremmest, hvis du sætter dig selv i en bås med alle andre behandlere, som er, at pris er den vigtigste parameter at konkurrere på, så vil du aldrig nogensinde blive betalt det, du er værd, og ultimativt altid konkurrere én ting med alle andre. Hvis du lærer at prissætte, paketere og sælge dine behandlingsforløb med formålet om, hvad folk får ud af at komme, og ikke bare hvor mange minutter behandling er, så bliver du en kategori for dig selv. Og så vil alle andre behandlere, uanset hvor mange der er i dit nærområde, være fuldstændig ligegyldige. Det der er det fede, det er, når du lærer at gøre det, så kommunikerer du også til de mennesker, der rent faktisk kommer i din klinik, hvad der er vigtigt, og hvad det er, de skal vurdere sig selv på, nemlig om årsagerne bliver forløst, og så symptomerne, eller om det bare er symptomfokuseret, og så vil de vurdere dig fra gang til gang, og ultimativt ende med at smutte hen til en anden klinik, uden at give din behandling et ordentligt forsøg. Og den slags commitment kommer man aldrig særlig langt med. Med de ord, klik på linket nedenfor, download materialet med det samme. Mit navn er Alex. Jeg tror på at give mere til flere, og jeg er utrolig taknemmelig for din tid her i dag. Rigtig god arbejdslyst. Hej så længe.